Det her er Jakob fra trådløsinternet.dk, og i dag vil jeg vise, hvordan du kan teste, om din internetudbyder rent faktisk leverer den hastighed, som du betaler for. I dag bliver stort set alle internetforbindelser solgt som værende op til en bestemt hastighed. Det vil sige, at hvis jeg køber en 8 megabit internetforbindelse, så kan jeg komme ud for, at min internetudbyder kun kan levere en 2 megabit internetforbindelse til lige præcis det sted, jeg bor. Og hvis jeg ikke tester hastigheden, så vil jeg kunne komme til at sidde og betale for en 8 megabit internetforbindelse, mens jeg kun får en 2 megabit internetforbindelse, uden der er nogen, der opdager det. Udover at jeg selvfølgelig undrer mig lidt over, at min internet det nogle gange går langsomt. Til at lave den her test, der vil jeg bruge et program, som hedder TP Speedstat. Det er et gratis program, som er lavet af IT- og Telestyrelsen, og du kan hente det ved at gå ind på bredbåndsmåleren.it-borger.dk. Og hvis du ikke kender IT og Borger, så er det en oplysningsportal, som er ejet af IT- og Telestyrelsen. Jeg har snydt lidt og er allerede inde på hjemmesiden, og til at starte med, så skal vi oprette os som bruger. Og det eneste det kræver, det er, at du indtaster din e-mailadresse og vælger din leverandør af internetforbindelsen. Hvis du ikke er sikker på, hvem det er, så kan du bare vælge øvrige selskaber og vælge nedenunder som din hastighed, så vælge alle hastigheder. Jeg har allerede oprettet en konto, så jeg vil ikke oprette en mere, men når du har udfyldt formularet sådan her, og naturligvis også med en e-mailadresse, så skal du bare trykke på registrer mig, hvorefter du vil få tilsendt en e-mailadresse med et kodeord. Efter du har registreret dig, så kan du downloade programmet ved at trykke på hent programmet ude i menuen her til venstre, og tryk på TP Speedstat linket her. Og jeg tror, jeg gemmer ud på skrivebordet. Du lagde måske mærke til, at jeg ikke havde brug for at logge ind, og det skyldes, at man sagtens kan hente programmet uden at have en registreret bruger, men for at bruge programmet, så skal man indtaste en e-mailadresse og et kodeord. Og grunden til at IT- og Telestyrelsen kræver, at man har en bruger, for at man kan bruge programmet, er, at de indsamler statistik om danskeres bredbåndsforbindelser. Og hvis du ikke ønsker, at der bliver lavet oplysninger omkring din internetforbindelse og din e-mailadresse, så kan du logge ind og bede om, at de sletter din konto igen. Nu er der noget færdigt, så jeg lukker mit vindue ned her og trækker programmet ind i midten. Sådan der. Og for at køre det, så er det eneste du skal gøre, det er at dobbeltklikke på det, sådan her. Og hvis du bruger Windows Vista, så kommer der muligvis en lille advarselsskærm som den her. Den skal du bare ignorere, og så fjerne den her lille V nederst i venstre hjørne. Det er grund til, at den her den kommer, det er, at Microsoft og IT- og Telestyrelsen, de har ikke snakket sammen om, at da det her program det er blevet lavet, hvilket Windows gør mig opmærksom på. Du skal bare vælge køre. Og her kommer der så en lille login-skærm, hvor man skal udfylde den med en e-mailadresse og kodeord, som man har fået tilsendt. Og nu vi har fået adgang til programmet, så vælger jeg at sætte et V hernede i gemt statistik, hvilket betyder, at statistikken der bliver gemt. Og så trykker jeg på start test. Det er vigtigt, at inden du trykker på start test, at du husker at lukke alle dine andre programmer, som bruger internettet. For ellers så vil de gå ind og påvirke testen, sådan så du får vist en langsommere hastighed, end du reelt set har. Og det der sker nu, det er, at min computer sender data til IT- og Telestyrelsens server, hvorefter serveren den sender en masse data tilbage igen, og tager tid på, hvor lang tid det tager. Der bliver kørt 3 tests med 20 sekunders mellemrum, hvilket tager et sted mellem 5 og 10 minutter. Så jeg sætter videoen på pause i lidt tid, og så starter jeg igen, når testen er færdig, sådan så jeg kan vise, hvordan resultaterne ser ud. Testen er nu færdig, og i det øverste vindue kan du se min download-hastighed. Der er 3 blå prikker, som hver repræsenterer et tidspunkt og en testhastighed. Og i højre del af vinduet kan du se et gennemsnit af alle 3 tests. I mit tilfælde har det vist sig, at
Min download-hastighed den er på lidt over 14 megabit per sekund. Nedenunder kan du se, hvad resultaterne fra testen af min upload-hastighed var, og den er på lidt under 1 megabit per sekund. Hvis testresultaterne de afviger markant fra det, du mener, du burde få fra din internetudbyder, så vil jeg anbefale, at du prøver at sætte stikket fra din computer direkte til det modem, du har fået fra din internetudbyder, så du kan være sikker på, at der ikke er noget på din side, som kan påvirke hastigheden. Altså det kan for eksempel være en defekt router, eller hvis dit kabel for eksempel er meget langt, altså hvis du for eksempel har et 75 meter langt netværkkabel, så vil det også kunne påvirke hastigheden. Men hvis du eliminerer mulighederne for de to ting, og prøver at teste på et par andre tidspunkter, så du er sikker på, at det ikke bare har været en teknisk fejl, som senere er blevet rettet, og din internetforbindelse stadigvæk ikke er så hurtig, som den burde være, så vil jeg anbefale, at du prøver at snakke med din internetudbyder og høre, om de kan hjælpe dig. Hvis de ikke kan hjælpe dig, så vil jeg anbefale, at du ser på muligheden for at skifte til en anden udbyder. Hvis du har en fastnetforbindelse, så er der ikke særlig mange alternativer, da stort set alle danske internetudbydere, som laver fastnetforbindelser, lejer sig ind på TDC's kabelnet, da der ikke rigtig er noget alternativ. Der er ved at blive lagt nye kabler ned af nogle elselskaber, men det er meget få steder, hvor man kan få internet gennem dem endnu. Så det vil stort set kun være, hvis du bor i en større by, f.eks. København eller Aarhus, at du kan få fibernet. Du kan dog få prøve med en trådløs internetforbindelse, hvor der lige er kommet op til 14 megabit hastigheder, men det er ikke alle steder, hvor de er tilgængelige. Du kan læse mere om de trådløse hastigheder på www.trådløsinternet.dk, hvor der blandt andet er en oversigt over priser og hastigheder, og jeg er i øjeblikket ved at teste de fleste af de danske udbydere for at se, hvem der har den bedste dækning rundt omkring i Danmark.